Halløj og velkommen til den her video, hvor der i dag er kommet nye challenges, som hedder Worlds Collide. Og i den anledning, der har jeg taget den her på. Det er ikke noget med det at gøre overhovedet, men jeg kan godt lide det skin. Og så det distraherer mig rigtig meget med den der dog tag. Ja, ikke så stille, jeg ved ikke hvorfor. Men hvis man går under challenges under Worlds Collide, så kan man se, at vi har klaret næsten alle sammen. Jeg mangler lige lidt af de her prestige. Og det der med dem, det er meget det samme som de originale. Bare lidt længere eller lidt sværere eller sådan ting. Så det er ikke nødvendigt at klare dem. Det er ikke sådan noget med nogle bestemte steder, man skal finde, som man ikke ved normalt, hvis det giver mening. For eksempel, hvis man skulle finde stenhovedet, det er ikke alle, der ved, hvor de er henne. Det her, det kan man nemt sådan selv finde ud af, så det er ikke nødvendigt, at jeg viser det. Men alle de andre, dem man kan se, mig er klaret, også dem, der ikke er prestige, sammen med Nuffy, og dem får I nogle clips af her, men inden de får de clips, kode kønne ind i item shoppen, og så er I bare dejlige. Yes. Var der party sidst på? Nå ja. Jeg skal lige se, hvad fanden det er. Vi skal bruge en rift, hvis det er rift zone, og så damage. Worlds Collide. Ja. Damage ved Viking Village. Der er i hvert fald nogen, der lader mig her. Også fordi, okay, hvis man lige rykkede Viking lidt ned og til højre, ikke? Så ville det passe godt med, at der skulle ligge et navn. Det er rigtigt. Sted der. Det er rigtigt. Det ligger lige tæt nok til Snobby i forhold til at have et navn, men ellers så ville det passe meget godt, hvis vi lå dernede. Ja, det er rigtigt nok. Grønne stillers pistolers. Ja, det er bedre end Kine Weapons. Det er bedre ingenting. Er du Gucci? Ja, jeg er nok en. Nice. Som bare lukker ud. Simpelthen. Uba. Og jeg fik lige 72 damage til mig. 180 damage. Hold da. Oh shit, shit. Jeg blev døllet, tror jeg. Kom og... Ja. Jeg prøver at blive sådan, så han... eller han sniper mig. Drive by shooting. Skyt. Hvor er han? Nej, han tager sådan en ven. Det er skide dumt der. Det er faktisk ret op ved ham. Han død. Han gik over for first eller hvad? Det var det. Nej, mere lige gået. Du lige få sidste damage på ham der. Han. Jeg tror også du har den, har du ikke? Jo, men jeg har også party assist på den. Nå, okay. Hvad havde du givet med explosives? Nå jo. Nå ja, men jeg skal... Ja, okay. Det er rigtigt. Ja, jeg tror du fik den alligevel. Jamen det gør jeg. Okay. Så skal vi ned og bruge en rift. Ja, det må du gøre. Nej, jeg mangler 20 damage. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Prøv at teste. Jeg ved ikke, om det rigtig virker. Ja. Nej, det tror jeg ikke. Lad os bare lade være. Vi kan godt lige prøve at basse på alligevel. Ja, ja. Det var også det, jeg tænkte, men... Ja, okay. Det kan vi prøve. Skyd min rampe. Nu får jeg en her! Der er en her! Her! Where is he? Du prøver at teste på mig. Hvor er han? Han er lige nede der, min marker nede øst. Nå. Han skal også arbejde damage, han er lige der! Ramp du? Jeg gav ham damage. Okay, så god. Men jeg har ikke kæde. Jeg havde selvfølgelig ingen match, fordi jeg skulle bygge den ramp der. Fuck. Shit. Okay, så skal vi bare besøge... Okay, det er ikke nogen, man behøver. Det vil du godt tage den med explosive nu. Og vi skal bruge en rift. Det gør vi alligevel. Rift zone, ja. Det er bare ind i tiltet eller ind i retail. Og den der cube, den er nede ved loot lake. Han har ramt faktisk skjold. Han er løg. Jeg har ham, Kim. Godt lavet. Kæft, han er godt loot, mand. Ja, de er begge to. Prøv at se herovre. What the heck? Det er en lille lille guldting. What the fuck? Ja, der har været hotspot i junk, der har lige nok været over. Jo, der er to. Jeg tager den. Jeg tager den der længst væk. Ja. Jeg lige det bunden. Der er lige der. Og der er nogen her. Okay, super. Au, okay. Der er en, der var skyder for mig, og det er ikke så sjovt. Oh shit. Hvordan var han inde hos os? Jeg ved ikke, hvordan. Jeg kastede book om den forkert. Så det er jo det kæmpe joink, det her faktisk. Okay, man kan ikke skifte sig. Åh, min gæde hundrede. Man kan ikke skifte sæde mere. Så... No, that's a rip. Det er helt sammen explosives. Ej, hvor er det dumt. Super. Så må de jo lade mig at sætte sig i den. Det er den eneste grund, det er dåen. Men man kan ikke skifte sæde mere. Det er faktisk fint nok. Ja. Yeah. Hallo?
Hallo? Ja, jeg ændrede lige lokationen til serveren. Det var derfor, jeg pingede den der. Kan du huske det? Nå, ja, men jeg tænkte også, jeg troede bare var længere væk, så jeg blev lidt fyret. Åh, self-destruct. Jeg splitter ham. Nej, jeg prøver på det. Jeg splitter ham. Jeg splitter. Åh, jo. Okay, nice. Jeg er død for dem. Fuck. Ej, det var måske lidt mig, det der. Ah, det er min. Jeg vidste ikke, du havde fået ham der. Okay, okay, super. Sådan er det. Nej! Ej, det er 100% min, at det... Det er Alex G, det der. Alex G. Ej, det er min. Yes, det er Loot Lake, og... Eliminate in the desert. Jeg kan tænke på, hvad ham er, han har fået. Han har fået en shotgun. Super! Ui, ja. Nice. Så er vi done med den. Is done? What? Det er en skyder. Hvor er det fra? Det er ude, så er han ude i stormen, men på proximity launcher også skyder. Ja, men det tror jeg også. Åh, oh, de kommer der. Nej, han lige der, ja. Getting in. Det virker ikke. Der kommer lige ned til dem. De er to der. Ish. Hey, nok. Ja, ham her, han bygger. He er bob. Fuck, de der bygger. Get it. Nice. I'm a good boy. Jeg smadrer Mikken. Du gør alle en tjeneste. Det gør jeg faktisk. Du. Okay, du er gået helt okay. Super. Ja, jeg bliver lige taget en trap, men han er fucking low. Jeg fik du måske kunne virke. Ej, så kravler du ind i trappen. Nej! Jeg troede den var væk. Fuck. Fuck, jeg har lige smadret en bro. Jamen, jeg vil bare dø til en blue, tænkte jeg. Det kan jeg godt så. Det er bare sjovt! Det er hørspil! Andrea, kæreste! Vi er alle sammen døde dernede af. Jeg tager faktisk med, vi skal... test i loot. Test i loot lake. Det må jeg gerne synes, gør. Det må du faktisk gerne synes. Okay. Jeg har ikke tænkt mig. Nå, det er kun 3 chests i loot. Ja, men jeg tænker, det er for mange, der lander her. Nå, ja. Jeg har åbnet den sidste plads med her også. Åh, nice. Hvis jeg kunne se, hvor han var henne rigtigt, og ikke en refleks. Ja. Refleksion af ham, det kunne være rigtig dejligt. Jeg har noget med top plads. Yes. Drag down the block. Ja, han er ramt ved igen. Han er ramt 3 gange ved. Han er knocked. Jeg har de kort med, hvis jeg kan finde. Men du har 4 sekunder. Han er væk og tilbage, og glade dage. Og det er også ærgerligt. Ja, altså det er simpelthen, det er lige for, jeg ved ikke om det er værre en blues, men man kan bare ikke se, hvad man laver derinde. Ej, det er lort. Jeg spiller baseball. De bare da bare dum. Kønne, han er altid så bare så dum. Hvad? Wow. Han har taget alle svampene, og jeg har fundet 2 svampe. Kan ikke tage alle? Nej, men han tager mange. Kræftet med stop. Jeg spiser så med i svampe. Jeg har taget 2 svampe nu. I can see a swam. Very nice. Og de ligner bare slet ikke det, de gør. Nej, det gør de faktisk ikke. Det er ikke lige det, de gør. Det er sådan, hvad man tror, man får for Wish. Udover hvad man så rigtig får. Det, ja, det er perfekt. Det var 4 swams. Ja, 5 swams. Jeg har faktisk ikke engang havde nogen våben om den her. Han har bare spist svampe. Kæmpe gamer. Jo, han skadede mig. Det må han jo have haft. Ja, det burde han. Ja. Der er 2 her. 3 her også. 4 her. It's get it, gamers. Kæmpe. Jeg kan høre folk, der skyer på zombier. Det skal de da bare have lov til. Nej, det skal de faktisk ikke. Nej, jeg tror de fighter. Jeg smadrer lige en chest for at få mats. Det er altså god stil. Hostile gamers.
Ja, third party muligvis har nakket en. Men det er jo så, hvad det er. Distraction! Okay, det kan vi ikke. Væk. Ja, fuck. Jeg har taget blomster mere. Og den smadrer de også. Super! Det er jo skæg det her nu, fordi det er jo... Den skubber mig væk, den der. Jeg har skudt lidt på den, men det er jo ikke noget. Han dør nu. Ja, nu ser det hele lidt. Det er du også. Okay, super. Ja, det er jo sjovt, det her spil. Jeg hader det der. Er det sjovt, hva? Nej, det er det ikke. Vi skal smadre 2 min launchpads. Han er ikke på gang der. Nej. Jeg synes, at du har skadet det. Min kort er der en guldskarn, og vi fatter nogen der. Ja, der er et hold mere. Giver dem lige kæmpe store fingre ind om den. Oh. Clean. Fucking clean that, mate. Det er bare den mest udsatte misbrug, man overhovedet er det. Ja, ja, det er det. Jeg kan måske endnu tilbage til nogle ting, hvad jeg siger. Kan jeg ikke det? Ja, det er godt nok. Hvor lang tid er det, det tager 10 sekunder? Ja. Har du et launchpad med? Ja. Lige sådan dig, eller hvad? Ja, der er en inde i min boks, jeg har. Nice. Jeg har taget bare lige for at få den shot. Ja, han er oppe. Kan du komme ind fra siden? Fuck siden, man. Vi går bare på, lige på. All in. This together. Na na na. Jeg har så ikke skilt til hver, så jeg ikke kan se ham. Han har meget solen der med sig. Ja, ja, han er død om det. Prøv at se, hvor fanden han kom ud fra. Så vil jeg bare lige skyde en patient til derhen. Jeg ved ikke, om han prøvede at risse sin mate, fordi jeg nokkede ham ind i den zone. Han døde der. Jeg tager bare skud på de sange, hvis jeg kommer til det. En død. Nice. Det er samme sange der. Er nogen, der bygger op til os? Han sidder nede. Han fik mig. Fuck! Det ved jeg sgu ikke, om jeg får lov til at gøre. Nej, det går ikke. Nej, det går ikke. Jeg lader det ikke. Så om allerede, hvor er du henne? Jeg fik ham. Nå, så er du godt for mig. Kåbid. Fuck yeah, det var I! Ja, det var det sgu. Er der nogen lige her? Ja, der er nogen omkring. Jeg kunne se her, undskyld. Shit. Okay, det dør jeg af. Jeg har et reelt... tag dig ind i den her med. Fuck, jeg hader det her. Nå ja, du kan bare hoppe sted jo. Ja. I væk, du har ramt på skjoldet. Der er 3! What? Ja, han er en med at love. Hvor er der 3 med? Ja, han er nok. Der er en tilbage. Jeg ved det ikke, for det er der en alene. Den sidste, han er der. Han er død. Okay, fuck the ace. Inside. Det er lort herinde. Det er lort. Op og rift! Jeg kommer. Nej, jeg når det ikke. Nu er jeg når det ikke. Jeg er op. Okay, what? Så vil jeg bare teleporte væk. Jeg er sådan over det der watchtower der. Vældig snyk. Jeg var lige ved at gå. Dum final zone. Dum final zone. Vi glemmer bare lige, at jeg var lige ved at bygge den her storm. Okay, hvad er det så at tjale? Cancel. Thank you. Kom nu er det jo de der prestige challenges. Prestige. Okay, 4 rift. Test in rift zones. Okay, så skal man have kills ved loot lake, eller det der. Det gør jeg, vi vil se. Oh. Kiste! Kajst. Kajst. Kommer de efter os? Ja, de gør det. Ja. Var det worth it? Der kommer ikke en blæ. Der kommer ikke en blæ. Hallo? Der kommer ikke en blæ. Giv mig din shotgun. Og en legend, hvad fanden det her? Han havde en shotgun. Han må have et eller andet våben. Han havde en pige, ved jeg. Om den kan jeg også bruge som shotgun. Rammer de i hovedet med æsner. Han er døde. Er flere? Hvorfor er der nogen, der lander her?
Hvad er det for en challenge, vi går glip af? Det ved jeg heller ikke. Åh, oh, han smater her. Wow, wow. What the fuck? Don't worry, Nufi. I got this. I'm on begge to. Jeg nøjer den ene. Jeg får dem med stink, hvis han ikke kommer ud. Ej, det er godt. Han er meget, meget, meget lille liv. Nice. Den lame! Ja, hvorhen? Hvad fuck skete der der, køn? Jeg var lige at få noget energidrik galt i halsen. Oh ja. simpelthen fordi der var en lame. Jamen, det er fuldstændig huha. Jeg ville sige sådan, og så havde jeg glemt at have noget i munden, og så... Så kommer han. Loot, super. Jeg er nødt til, at de skal prøve at bugge om den her. Tæt nok på. Er det sjovt? Nej, det er det nok ikke. Først, så er ikke mig. Oh shit, oh, der er derovre. Den er over. Oh, jeg kan ikke tage. Jamen, jeg fik hans ven. Jeg kunne ikke skifte sæde ud, for det er en eller anden boks. Er der fire, eller var det tre? Er der den her først? Yes. Hvor er nothing er nummer to? Det er den her. Da. Kæft, det er en sjov måde at klare challenge på. Jeg prøver lige at lande ind. Ej, okay, vi prøver lige at lande ind i samme rig. Okay. Se om det virker. Det tror jeg faktisk, det gør. Det gør det, okay. Ja. Så kan vi klare den her. Yes. Og den sidste. Så kan vi bare lande op ved Polar, eller ikke ved Viking, eller? Ja, det kan vi. Han er jo meget fejl af fuld liv, ham her. Dang it. Okay, nu skal man bare besøge begge de der, okay. Det er Sunbirds der, de står bare der og spiller bare ikke. Åh, oh, lille skar i første. Og minus. Cool. Let's go. Let's get this bread, gamers. Very nice. Sådan. Det var nemt. En dobbelt headshotet. Men ja, han har ikke meget liv. Der er sådan en rødhåret chick her. Oh shit! Efter. Han er headshotet. Han er død. Nice, det havde jeg brug for. Så blev han af ham, ja. Prøv at få under hende. Jeg fandt hende. Jeg fik ikke sådan sammen. Super. Hvor det kommer her, vel? Oh. Altså, jeg sprayer den bare ned. Ja, men jeg skal se den fra dem. Gå op over mod dig. Oh, den kommer over mig. Shit. Jeg er stadig i bugbom. Jeg skulle stadig lige være med. Du stikker bare af. Du skal... En mæg, der løber fra fucking spiller, ikke? Det er det her dinosaur. Den her dinosaur, den er så ja. Så må vi bare efter den. Så lad os lade den... Kills Paradise of Fail. Vent, skal vi have noget nyt i den der? Bare det sidst. Lad os lade Paradise eller sådan noget. Så skader min shotgun 34! En guldtag! Prøv at det... Nej. 34 skader en guldtag. Og han... One shot, man. Drunk. Nice. Got him. Ladies and gentlemen. Got him. Very nice. Han heavy sniper. Du må have ingen mats. Ja, jeg havde ingen mats. Vi lander for at få kills, men... Når vi så lander alene der, så er det alligevel okay, at der er... hotspot. Det er rigtigt. Lad os lige få, at der ikke er noget cap på kaboom kaboomerne med igen. Ah. Det var fucking lækkert. Hvor satte du launch? Nå, du satte der. Op på en røde lader. Yep. Og det var dejligt. Det var rigtig dejligt. Hvis du kan komme tilbage igen, jeg har været der. Ja, men det skal jo være... Hvordan? Det skal ikke være samme, vel? Nå, det er det også. Nå, ja. Ah, shockwaves. Brændte den ikke lige før? Nope, det gør den nu. Den brænder. Jeg synes, det er sløb, den drikker mig. Ved du hvad, du skal være på den der måde, mage. Først er din mage. Nej, jeg er nok mere skjold. Nej, han er mage af første. Nice, dårlig på. Jeg lavede lige kæmpe fuck you moment på. Han har ramt for 100 fuck. Nu skjold.
Det var ikke planen! Nej, men han kom... Ja... Nice! Du har lov til eldans, hvis du lige har lyst til det. Men du må også godt tage mit kort. Nå, vi dræbte en over nord. Nice. Jeg ved ikke, hvordan det rammer, for... Der har pigget mig, der er en, der har pigget mig. Du kortet ud. Nordvest. Han har pigget mig. Like what? Okay. Ej, det er selvfølgelig også heldigt. Jeg lige ædte der et vindue, der var han. Ja, det er selvfølgelig heldigt. Og så kunne jeg skyde! Oh my god! Ikke vær dum igen, Gunnar. Nope, I'm not stupid this time. Du skal tørre mig om lidt. Så det er den måde, vi leger med hinanden. Jeg skider i bukserne. Okay. Tørre mig. Det er en ærgerlig leg at lege. Synes noget, men vi kan godt lide det. Vi synes, det er fedt. Kønne kommer hjem til mig og tørrer mig om lidt. Way. Jo. Det er fucking mærkeligt det her. Det er faktisk ret mærkeligt. Han nøjer den ene. Jeg tror ikke den anden, han er meget liv. Hvor er den? Var det ikke ham? Var det ham? Jeg snipede en. Var det ikke ham? Var det ham? Nej. Var det? Ja, det var ikke mening. Jeg tager den der. Nogen sydøst. Lige op over den bakke ved de træ der. Den vej. Lidt længere op. Stop ved træet. Oh. Han er headshot, han er ikke mere, han er low. Oh fuck, en der også. Okay, super. Har man ikke set. Super, den ene har intet liv. Men jeg har en heavy sniper, det jeg kan se. Okay. Han får en plipper med. Ja, man, han er heavy sniper. Han hallo. Er så low. Han er så low, ham der. Han er 1 HP, han dog. Nice. Oh det. Shit. Oh fuck. Du kan komme til mig, kom til mig. Nej, jeg har shockwave. Eller, udom. Jeg er bugget. Åh, oh, nice. Jeg kan selvfølgelig ikke skifte side. Jeg er så tæt stolt af mig. Oh, jeg er død. Jeg burde faktisk bare droppe. Det var nogle klovene. Han har hovedet faktisk for langt med dem. Ja, kommer den her. Du kan få fokus i mig, selvfølgelig gør det. Ej, hvor oh mig. Super. Åh, den sidder bare edit, eller wrestle. Ja, det kan. Kommer han op? Nej, han kommer ikke op. Nå. Fuck, jeg havde Bruce, og så kommer det andet hold efter, når man lige har været en god mand og fjerne Bruce, og så... Han har bare gjort dagens gode gerning. Jo. Ellers...